walking carpets. You're a bit crazy. Okay, tell me what you got. Crazy. Wow, okay, badass. Wow, ja, man. Crazy. Du har gået på skuespillerskolen, det er helt sikkert. Du er ikke taget for reality-program. Nej. Stor applaus til Discount Ryan Gosling. Ja. Han er sgu en skjult perle i Hollywood. Spændt på at se, hvor hans karriere er i dag. Wait till you see the... No. Jeg forventer, ja, igen, det er 10 år siden nu, jeg forventer hver eneste dag, jeg ser ham i en fucking Marvel-film eller et eller andet. Han er med i Mulan. Vi har spændt på løftet.